Dingeling. Ferie efterlønstimet, det er Pia. Det bliver det. Jeg vil gerne vide noget om det der efterløn. Hvornår får jeg nogle penge? For det går vel helt automatisk. Jeg har jo mit efterlønsbevis, og jeg står faktisk og mangler penge til mine regninger. Vil du være sød og give mig dit CPR-nummer? Ja, 110258 0598. Jeg kan se, at vi ikke har udbetalt efterløn til dig, og jeg kan samtidig se, at vi ikke har modtaget nogen ansøgning om efterløn fra dig. Altså, ved du hvad? Jeg er gået på efterløn den 1. juli. Jeg har jo fået mit bevis, men jeg mangler jo stadigvæk nogle penge, og det hele kører automatisk, ligesom med mine pensioner. Det kan da ikke være rigtigt, at I ikke har styr på det. Altså, hvad er det lige, jeg skal gøre, eller hvad sker der? Det kunne lyde som om, der er sket en misforståelse. Skal vi ikke lige se, om ikke vi kan få rettet op på det? Jeg kan se, at du har fået dit efterlønsbevis, men at vi ikke har modtaget selve ansøgningen om efterløn. Kan du huske, hvornår du har sendt den ind til os? Ansøgning om efterløn? Det er der ikke nogen, der har fortalt mig. Jamen, kører det ikke automatisk? Nej, desværre ikke. Du skal ansøge om at gå på efterløn, og så skal du samtidig også oplyse, om du skal udbetale dine pensioner løbende sammen med efterlønnen. Det var da vist lige godt, at jeg fik ringet. Ej, hvor er jeg glad for det. Fordi der er da vist noget, jeg har misforstået her. Men det er rigtig godt, at tingene nu kommer på plads. Rigtig mange tak, og tak for en god vejledning. Det har sørme været en stor hjælp. Det er jeg rigtig glad for at høre. Hvis du har brug for yderligere oplysninger, så er du selvfølgelig altid velkommen til at ringe til os. Dingelingeling. Ferie efterlønstimet, det hele. Ja, hej, du taler med Alice fra Roskilde. Hej Alice. Jeg ringer til dig, fordi jeg tror, at jeg snart har opbrugt min ret til dagpenge. Jeg ikke får dit CPR-nummer. Jo, det er 21 04 54 11 14. Ja. Det ser ud som om din ret til ydelser, de ophører om 15 uger. Men jeg kan så i øvrigt også se, at du også faktisk har ret til efterløn om en måneds tid. Men efterløn, skal man ikke være i arbejde for at gå på efterløn? Nej, ikke nødvendigvis. Man skal jo have en dagpengeret, og det har du jo så stadigvæk i 15 uger jo. Jamen, jeg vil jo rigtig gerne arbejde. Altså, det er jo ikke fordi, jeg ikke vil arbejde, men jeg vil gerne høre lidt mere om efterlønnen. Bliver det så bare udbetalt automatisk om en måned? Nej, det forholder sig jo sådan, at du skal søge om at overgå til efterløn. Så du skal ind på vores hjemmeside og udfylde en ansøgning. Så jeg tænker, det er vigtigt for dig at finde ud af, om det er de 15 uger, der passer, for du skal jo søge, inden din ret til ydelser de ophører. Jamen, det lyder jo rigtig godt. Lige et øjeblik. Mathilde. Ja, Mathilde, du må rigtig gerne pensle bollerne. Ja, og du må også rigtig gerne sætte dem i ovnen, men du skal lige passe på, at ikke du brænder fingrene, fordi ovnen den er varm. Ej, nu er jeg tilbage igen. Det må du virkelig undskylde. Det er godt, du er her. Det gør ikke noget, jeg har mit barnebarn på besøg, og vi er ved at bage boller i dag. Vi har det bare rigtig, rigtig hyggeligt. Nej, det er skønt. Men du siger så til mig, at jeg skal ansøge om efterløn. Ja, du skal indsende en ansøgning om efterløn. Men hvad så med jobcentret? Hvad gør man der? Skal man så stadigvæk komme til samtaler i jobcentret? Nej, når du går på efterløn, skal du ikke stå til rådighed, så du skal heller ikke have noget med jobcentret at gøre. Hvis du gerne vil bruge din mulighed for at overgå til efterløn, så tænker jeg, at jeg stiller dig om til dagpengetimet, så du kan finde ud af, hvad dato det skal ske. Jamen, det vil jeg da rigtig gerne. Hej Troels, det er Helen fra efterlønsteamet. Jeg har Alice i røret her, som gerne vil vide præcis, hvornår hendes dagpengeret den ophører. Og det skal hun vide i forhold til, at hun har mulighed for at overgå til efterløn. Så jeg tænker, at du vil tale med hende nu. Tak. Hej.
Ling. Ferie efterlønstime, det er Tina. Ja, hej, det er Gurli. Jeg ringer, fordi jeg gerne vil ned og have et personligt møde med jer. Ja, kan du sige lidt om, hvad du godt kunne tænke dig at tale med os om? Ja, jeg skal på efterløn her om et par måneder, og så har jeg en masse spørgsmål i den forbindelse. Men jeg tænkte, jeg måske bare lige kunne komme forbi kontoret i Aarhus. Ja, jamen det kan jeg rigtig godt forstå, at du godt kunne tænke dig et personligt møde. Det er jo også en stor beslutning, du skal træffe, men vi har faktisk rigtig god erfaring i at gøre det telefonisk, altså give dig en vejledning, så skal vi ikke lige prøve? Nej, jeg vil faktisk gerne bare komme ned forbi kontoret og tale med jer. Jeg vil godt kunne se dig i øjnene, og nu har jeg jo altså også betalt til jer i 40 år, så det er vel egentlig ikke for meget at forlange. Nej, det kan jeg rigtig godt forstå. Jeg kender også godt den følelse, fordi det er et ukendt område, men skal vi ikke lige starte med at få dit CPR-nummer, og så kan jeg lige se lidt om dine oplysninger her. Jo, det er 17 12 52 10 88. Ja, jamen så kan jeg jo rent faktisk se, at du har et efterlønsbevis, da du var 60 år, og jeg kan se, at du den 16. 12. 14 vil kunne oppebære og opfylde 2-årsreglen, hvis du har haft 3.120 timer, altså minimum 30 timer om ugen. Jamen, jeg arbejder jo faktisk 37 timer om ugen, så det må jeg jo opfylde. Men jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal have min pension udbetalt eller ej. Mine kollegaer siger, at når jeg går på pension, så skal den udbetales. Ja, men det er jo et valg. Det er et individuelt valg, og det kan du kun vurdere ved, at vi giver dig nogle beregninger, så du kan se, hvad betyder det, hvis jeg får min pension ud, og hvad betyder det, hvis jeg ikke får min pension ud. Skal jeg prøve at lave nogle forløbsberegninger til dig? Ja, hvis du kan det, så må du meget gerne. Det kan du tro, jeg kan. Ved du hvad, jeg prøver med det sammen, så hæng lige på et øjeblik. Ja, tak. Jamen allerede nu, så kan jeg i hvert fald fortælle dig, at hvis det er sådan, at du vælger at gå fra på efterløn uden pensionen, jamen så skal du leve for 17.658 kroner før skat. Det vil sige, du skal betale skat af det her beløb. Okay. Og hvis det så er, at du siger, nej, men jeg vil gerne have min pension løbende udbetalt, så skal du leve for 22.500 kroner før skat hver måned. Og det er jo så inklusiv pensionen og efterlønnen. Altså det er efterløn og pension samtidig. Nå, det er jo ikke så dårligt. Hvordan kommer jeg på efterløn? Hvad skal jeg gøre for det? Jamen det, der er rigtig vigtigt, det er, at du kan faktisk gøre det meget nemt på vores hjemmeside, bopl.dk. Og så går du ind og logger dig på vores digitale A-kasse med NemID. Og når du er derinde, så går du ind under anmodning om ydelser, og der ligger ansøgningen om efterløn. Og så skal du der er lige en lille ting, jeg godt lige vil sige til dig, det er nemlig, det er super vigtigt, at når man vil have sin pension løbende udbetalt, hvis det er det valg, du træffer, så skal du altså også sætte den i gang, og det kan du sætte i gang inde på PBU's hjemmeside, pbu.dk, og der kan du også logge på med NemID. Okay, jamen det lyder jo faktisk meget let. Hvad nu, hvis jeg ikke kan finde ud af det, når jeg kommer derind? Og hvis du ikke kan finde ud af det, så lov mig, at du ringer til os med det samme, og hold din skærm åben, mens du er logget på, så kan vi hurtigt guide dig igennem, så du er sikker på, at det kommer. Jamen, tusind tak. Det virker jo meget enkelt. Så behøver jeg jo slet ikke at komme forbi. Nej, det tror jeg faktisk slet ikke bliver nødvendigt, og tak fordi, at du ville være med til, at vi klarede det telefonisk. Jamen, så må du have en god dag. I lige måde. Tak. Hej hej. Dingeling. Nej, undskyld. Delpension. Ja, det har du helt meget. Så skriver du bare nej igen. Ja. Ja. Det er godt, ja. Også spørgsmålene omkring ferie. Det kan du måske heller ikke svare på. Jo, det kan jeg ikke godt. Jamen, hvad med det ferie der? Jamen, jeg har jo både det ene og det andet. Ja, men altså, der er jo noget, der hedder feriedagpenge, og så er der noget, der hedder Jeg har jo et feriekort, ikke? Er det et feriekort, du har? Jeg har et feriekort, og jeg kan også få udbetalt ferie af det, jeg har optjent jo. Nå, nu stopper du, Susanne. Vi lister os afsted på togen, og vi skal ud og dit. Hvad så, Hallemusen? Hvad laver du? Laver du feriesager? Hvor hun strækker sig.
vi er Og vi vil gerne have en økonomiske, refil. økonomiske korrekte i vores måde at sidde på. Jeg kan rigtig godt forstå. Ja, det er også ærgerligt. Ved du hvad, vi har sådan lidt IT-problemer, så jeg kan ikke rigtig gøre noget lige nu. Men jeg tror, det bliver regnvejr i morgen. Kan du så ikke prøve at ringe der? Nå, men, det er jo dejligt at være samlet. Vi kan slappe lidt af. Jeg er ret træt i dag, synes jeg. Og har du haft en hård aften i går? Nej, faktisk. Okay. Ja. Er der ikke nogen, der gider gå med i Ballerup Center? Jo, det kunne da være rigtigt. Jeg gider godt. Jeg tænker, I ikke kage med hjem så? Ja, det kunne vi gøre. Det kunne vi gøre. Hvem går så på telefonerne? Er det dig, Pia? Ej, har I ikke trukket stikket? Var du ikke det i sidste Trukket uge? stikket? Altså, Pia var i sidste uge. Jeg var Pia her har lige sidste uge. trukket stikket. Nå. Tina, du skal da bare ringe til din livline. Ej, ved du hvad, det går ikke. Det gør ikke, du trækker stikket, Pia. Vi ringer til Lars Vedel, så. Ja, det vil Ja, jeg så kan vi også få lov at spise den kage der. Det vil jo være Det er dejligt. jo ikke for meget. Nej, det er ikke for meget. Og de der lister der, hvem tager sig af dem i dag? Det gør jeg. Jeg har fundet en pose til makulering, så Så vi makulerer dem bare. ja. Det tager du ansvar for, Susanne. Ja. Ja, okay. Så er vi også ude af det. Jamen, vi er også ret effektive her, hva'? Hvad er klokken blevet? Det ved jeg ikke. Jeg tror, den er 11. Men Altså, jeg kom sent i morges. Så det må være mig, der skal gå tidligt i dag. Så du Ja. går tidligt. Ja, man kan Ja. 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 Jeg vil også gerne gå tidligt. Ja. Jamen, jeg troede, vi skulle i Ballerup Center. Ja, det kan vi vel også nå. Okay. Vi har jo lige aftalt, at Lars Vedel tager telefonerne. Så Så det er ikke noget kan vi ikke problem. bare alle sammen gå i Ballerup Center og spise en kage Jo, eller det- noget? Jo, Ja, det gør vi vi. skal på café, skal vi. Ja, det er da det, vi skal. Jamen, det er dejligt. Så Hej, hej.